Ajax. Ja. Jeg tænker på noget. Hvad så? Når Smil får taget et billede, hvad siger den så? Når Smil? Smil. Folk siger Smil. Mm. Hvad så når Smil får taget et billede, hvad siger den så? Hey, Husum. Ja? Hvorfor hedder det egentlig en clementin, hvis man ikke klemmer den? Jax. Hvad så? Hvorfor er der en udløbsdato på surmælk, når det allerede er surt? Hey Husum. Ja? Hvor mange huller er der i et rør? To. Nej, fordi hvis det er et langt hul, der går igennem. Dex? Ja? Hvis du kvæler en smøl, for hvilken farve bliver den så i hovedet? Husum? Ja? Hvis der man kan sige en levende legende, kan man så også sige en død legende. Hey Jax? Ja? Hvis en skildpadde mister sit skjold... Hvis en skildpadde mister sit... Så er der sådan noget fucking mug på min bukse. Er der mug på? Jeg tror det er mug. Er de bukser mugne? Ja. Nå. Er der udløbsdato på bukser? Hvis en skildpadde mister sit skjold, er den så hjemløs, nøgen eller begge dele? Ja. Jax. Ja. Hey Husum. Mm. Hvis der er du nu er under vand. Ja. Er du så våd? Jax. Ja. Er Disneyland ikke bare en menneskefælde lavet af mus? Det er faktisk ret nok, tror jeg. Hey Husum. Ja. Kan man til at tænke på noget? Ja. Kan Futte virkelig få den i en boks? Hey Jax? Hmm? Hvis vi nu holder os vågen hele natten, ja, vil vi så stadig have morgenånden? Hmm. Ja. Hmm, nej. Okay. Hmm. Ja. Og nå. Ja, hmm. Sejt. Wow. Shit. Ja, okay. Yes. Hvad så? Det var dumt, det der. Hey Husum. Ja. Hvilken skostørrelse bruger du i hænder? Husum? Ja. Det er det noget, som jeg tror, at du også har tænkt over. Hvad er det? Nu hvor Microsoft er blevet så stort, burde det så ikke hedde Microsoft? Ja. Jo. Ja. Okay, Husum, jeg tænkte faktisk på noget. Ja. Det er, altså hvis der er nu, hvis der er global opvarmning ligesom er rigtigt, og Polen ligesom smelter, altså hvordan skal man så finde en billig håndværk? Så dør de jo alle sammen. Hmm. Det er mørkt. Ja, vi er nødt til at redde Polen. Jax. Ja? Hvorfor er det kaldet en bygning, hvis den allerede er bygget? Godt. Husk, men tænk bare på noget. Ja? Hvis der nu en mand kun havde en arm, ja, og han så blev anholdt, hvordan satte man ham så i håndjern? Jax. Hvorfor sætter lim sig ikke fast ind i tuben? Ej, kan jeg sådan nogle spørgsmål? Det må du ikke stille mig, bro. Hvad sker der?
Har du nogensinde tænkt over det? Det er faktisk lidt nøjeren. Det er mega nøjeren. Det er sådan en magisk tube. Og sådan en limstift der, det gør det sidder der ikke fast derinde. Husse! Ja. Hvornår var det, du gjorde noget sidste gang, for første gang? Nå. Ja, ja. Det er længe siden, tror jeg. Ja, noget tid siden nu er det, ikke? Har du noget på hjertet, Husum? Fucking dum, den her. Har du noget på hjertet? Jeg har bare fået en mærkelig tanke. Hvad er det? Nu får du altså træningsbehov. Hvad træner de så? Behøver de så overhovedet træne? Hvis BH'en træner for dem? Kan man så returnere dem, hvis den ikke hjælper? Støtter den faktisk din træning? Hvorfor er der så en fond, der har støttet brysterne? Ej, det er dumt. Hey, Husum. Ja? Det var fordi, jeg tænkte på, at hvis det nu var, at vi ligesom sådan, på et eller andet tidspunkt bare sådan... det kan man ikke se på game, sådan lige måde. Hvad skete der? Jeg prøver at tænde lyset. Men det tændte ikke. Nej.